Så kører vi sæbekassebil. Igen. Ja, det gør jeg. Det var ikke meningen. Hov, hov. Det var ikke meningen. Den er da også svær at styre. Morfar har også tænkt på at sætte den ret på. Så kører vi holdbredt og briller igen. Så kører vi. Så gør det ned ad bakke. Det er virkelig fun det her. Og svært at styre. Det er måske også lidt det der er fun ved det. Så. Sådan. Der kommer en bil. Hvem var det? Hvorfor hilser de så? Det ved jeg godt. Det ved jeg godt, man gør. Det var ikke meningen, vel? Det var ikke meningen. Herovre. Over i højre? Ja, lige herovre i højre side. Sådan vi hurtigt kunne komme siden og komme herovre. Det var da det, den så svært det er lige nu, synes jeg. Jeg ved godt, der kan komme biler.
Det vil jeg bare gerne sige. Så er det op. Så går det op ad bakke. Så skal du til at samle fodboldmålene sammen. Ja. Hej, og tak fordi I så med min tur med på i go-kart/sæbekassebil. Så jeg håber, jeg kommer til at kunne lave en meget bedre en på et tidspunkt. Så vi ses en anden gang. Bye bye. Og hvis I kunne lide min video, husk at subscribe eller like eller hvad I nu har lyst til. Så bare gør det. Vi ses.